plads, når jeg løsner her. Og du siger, du skal have en pause, ikke? Jo. Det er dog. Kan du lugte det selv? Jeg har ikke lige nu, men jeg har kunne lugte det siden i går. Ja, det lugter altså ikke så godt. Det er altså også noget mørkt farvet, så det tyder også på, det tyder også på, at blodcirkulationen hernede ikke er særlig god. Hvis du lige holder rundt om den, tak. Jeg gør det, mens jeg vasker dig af. Lige sød og hold. Ja. Ja. Nej, det siger til Elise, det lugter jo. Ja, der er tegn på meget tydeligt. Og det er jo meget mørkt farvet, så det tyder på, at der er dårlig blodcirkulation hernede i. Så det er jo fint nok, at du kommer ud i morgen til kakkeurene, og de ser, om de har mulighed for at bedre blodforsyning dernede, ikke? Plus, at vi skal øge antibiotikaen. Jeg har kigget på blodprøverne, og der er mere en tegn på infektion i kroppen. Og det er fra foden, så vi øger også antibiotikaen. Mm. Jeg vasker bare lige de andre tæer lidt af. Er du ondt i det? Altså når jeg er hernede under, der er hun meget sensibel. Ja. Men ikke så meget på det øverste af foden. Har jeg fornemmelsen. Er det ikke rigtigt, Elise? Jo. Mest når jeg kommer ned under her, der er ondt. Men det sagde du også lidt til din situation, var det her med, at der var noget betændelse. Det kunne du godt sådan lidt fornemme. Jeg prøver lige med at få lov at vaske lidt inde i selve såret, Elise. Nu må du stoppe mig.